Det visuelle betyder virkelig, virkelig meget for mig, fordi at det er lige så stor en del af mig, som musik er. Jeg kan godt lide at sætte et billede på den musik, jeg laver, og få folk til at forstå måske en anden historie af mine tekster, end hvad de lige havde troet, eller hvad man skal sige. Jeg bruger rigtig meget Tumblr til at finde inspiration, og det er nok det, jeg bruger allermest, end faktisk at sidde på YouTube og se videoer. Det er lidt sørgeligt måske, men der er bare rigtig, rigtig meget at vælge mellem derinde, og det er super let at finde GIFs og billeder og videoer. Men hvis vi skal snakke om, hvilken fase jeg sådan er gået igennem, så tror jeg, at jeg startede sådan på de sociale... Altså sådan, der opdagede de sociale medier, Instagram og for eksempel Tumblr og sådan noget. Så var jeg sådan teenager, 15 år, lidt ked af det teenager, tror jeg. Jeg var meget sådan into det mere melankolske og sorte billeder sådan med meget høj kontrast og mange skygger. Jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det. Mere dystre billeder. Og hvis jeg selv skulle lægge et billede op på min Instagram, så skulle jeg lige igennem et par apps, så det kunne blive lidt mere melankolisk og se lidt mere dystert ud. Så jeg har måske været lidt en emo-teenager. Oh, sorry. Så det var nok min første fase, hvor det godt måtte være meget med meget mørkt og neonlys og mystisk. Og det gik også lidt i hånd med den musik, jeg lavede på det tidspunkt. Der var mere R&B, mørk R&B, hvis man kan sige det sådan. Jamen, igen så er det bare Tumblr, hvor jeg får rigtig, rigtig meget af min inspiration, fordi det er jo så forskelligt, hvad man kan finde derinde. Og så kan jeg også bare lide at sidde og lege lidt med det selv. Det er fedt at kunne udnytte de midler, man har på sin computer, sit webcam, sin iPhone. Og det bliver super let med de apps, man har. Og så er det bare fedt at kunne gøre det selv, og ikke have behov for at skulle ringe til en eller anden ven, der også kan et eller andet fedt. Og så bare ligesom kunne blive bedre til at udtrykke sig selv visuelt. Det betyder rigtig meget for mig at kunne det. For eksempel med webcam, så kan man jo bare... Jeg kan godt lide at gøre det sådan lidt... Jeg siger mig sådan... Jeg er artsy, men hjemme... lavet artsy. Sådan, tag et billede af computerskærm, hvor jeg allerede får man har et selfie på, eller sådan noget, og så lige sætte musen over, så man ligesom kan se, at det er på en computer, at det bliver taget, det her billede. Det synes jeg bare giver en meget relatable følelse til modtagerne også, tror jeg, at det er egentlig bare en pige, der sidder derhjemme og synes, det er fedt at være kreativ, og den vibe kan jeg godt lide at få ud til andre. Og så har jeg jo min Tumblr, som jeg også sagde før, der hedder Soft Ice, og det synes jeg er bare et godt navn til at beskrive mig, fordi at det, der er inde på den blog, det er sådan, det er soft, men det er også ice. Det er stadig sådan cool, ikke? Så det har lidt best of both worlds. Da jeg var mindre, så var det meget sådan, min mor var meget, meget striks. Jeg måtte ikke være ude til klokken 10 om aftenen, som alle mine andre venner måtte og sådan noget der. Og så synes jeg bare, det var meget befriende at kunne sidde derhjemme og gøre mig god til noget andet, sidde og tegne, sidde og male, og sidde og være på internettet. Altså, jeg er totalt internetpige, og har nørdet det rigtig meget. Har ikke haft råd til Photoshop, så jeg har googlet mig frem til alt mulige andre fede programmer. Jeg tror bare, at det har sådan lidt været min flugtvej til at kunne lave noget andet, hvor jeg følte, at jeg var god til det. Og så er det jo også bare det med at kunne udtrykke sig og være med til at skabe noget, hvor at... Altså, du ved det der med, at man kan styre, hvad andre skal synes om en ved nogle bestemte ting, man laver. At det er for fedt. At man kan lidt sådan fake sig til at være sej, eller hvad man siger. Jeg ved ikke, er det dårligt sagt? Jamen, altså... Meget. Da jeg udgav min første EP, Favorite Lie, der var det mere det melankolske, og jeg var meget inspireret af sådan noget Tina Shea og sådan noget. Det var også der, hvor det visuelle kom fra. Det måtte godt være mørke billeder og mørk lyssætning, og det synes jeg bare gjorde det meget mystisk, og det var bare fedt for mig at være lidt mystisk på det tidspunkt, fordi at jeg var bare en lidt trist teenager, hvor det var fedt at kunne udtrykke sig på den måde. Men nu er jeg så blevet mere, du ved...
hellere mere end for lidt, eller man siger. Så jeg bliver meget mere inspireret af poppen fra 2003-2007, du ved. Rigtig Britney, Nelly Furtado, Beyoncé-vibe, altså hele vejen igennem. Der er for eksempel Britney Spears med Toxic. Altså en af mine største drømme er at kunne få lov til at lave musikvideo, der bare er så gennemført med storyline og special effects. Det vil jeg vildt gerne, og det tror jeg helt klart, mit næste projekt skal være, fordi at jeg bare forelsker mig i poppen, og hvad de historier, man kan få ud af det, og de videoer, man kan lave til. Det kan man selvfølgelig også til det andet, men jeg føler bare, man kan gå all in. Så det skal jeg helt klart. Og så har jeg Push Upon It med Beyoncé med i en af de ting, jeg har udvalgt. Jeg føler lidt, minder lidt om min sidste musikvideo, Insatiable, med det pinke og sådan lidt overdrevet igen. Du ved, biler, langt hår og fede outfits, altså det synes jeg gør rigtig meget. Jeg vil godt være sådan lidt dramatic, altså jeg synes dramatisk det er fedt at kunne få lov til at være det. Også når man som artist bare har muligheden til at kunne fremstå sådan, uden at skulle gå rundt sådan til hverdag. Det synes jeg er så fedt og fedt. Så har jeg også taget en performance med. Rihannas performance i Victoria's Secret, da hun spillede der. Altså det var bare totalt Borgers attitude. Hun går på et tidspunkt sådan ned af runwayen til hendes nummer, der hedder Fresh Out the Runway. Og det er bare den attitude, jeg prøver at have med i alle de ting, jeg laver. Altså hun er bare så Borgers, og det vil jeg også selv fremstå som. Fordi det er også det, der inspirerer mig, og jeg vil jo vildt gerne inspirere andre til at være lige så cool. Give dem den følelse, som jeg også får af at se på hende. Og så er der TLC, No Scrubs. Det er også en kæmpe drøm at kunne få lov til at lave musikvideo ind i sådan et studie med fish lens kamera og bare gå helt R&B 2001, eller hvornår nu er det kommet ud. Altså det, vi skal tilbage til nullerne. Jeg synes, det var rigtig, rigtig fed tid. Og det er jo, hvad jeg selv er vokset op med og se på, når jeg kom hjem derfra. Fra folkeskole og ikke skulle være sammen med venner, men bare ville hjem og se MTV Hot Top 40. Så var det jo bare Britney, Nelly Furtado, Beyoncé, TLC. Og det vil jeg gerne have frem igen. Så der skal lidt mere drama til. altså med min favorite live ville jeg gerne have, det var meget mystisk. Og jeg var meget, meget ung og vidste ikke helt, hvad jeg lavede, og hvad det var, jeg ville, helt sikkert. Men jeg vidste, at jeg elskede R&B og pop. Og jeg føler lidt, det var et skub til, altså det var lige noget, jeg skulle ud med, for at jeg så kunne forelske mig i dansepop, hvis man skal sige det sådan. Til det så er blevet nu, og jeg vil bare gerne udvikle mig til at kunne blive en endnu bedre performer, og kunne lave fede moves, danse på scenen, og du ved, have hele pakken. Jeg vil rigtig, rigtig gerne have hele pakken, så det kæmper jeg med, og vil fortsat gøre mig bedre til det. Så forhåbentlig en gang ude i fremtiden er det helt store drama på scenen. Det vil jeg virkelig gerne.